Vi lever i en verden, hvor træning ofte handler om tal, vægt, gentagelser, kalorier, men hos os handler det om noget større. Det handler om mennesker, om fællesskab og din unikke rejse. Personlig træning er meget mere end bare træning. Det handler om at blive set, hørt og støttet. Vi bygger relationer, skaber trygge rammer og giver dig mod til at tro på dig selv. Hos os er du ikke bare et tal i rækken. Vores instruktører er uddannede specialister, fysioterapeuter, kostvejledere, personlige trænere. Men vigtigst af alt, så er vi mennesker, der ser og forstår dig og dine udfordringer. Når du investerer i personlig træning, investerer du ikke bare i et forløb. Du investerer i dit velvære, i at føle dig stærk, både fysisk og mentalt. Hos os er der ingen bondefangeri, ingen tomme løfter. Vi lover dig kun én ting. Vi står ved din side, vi lytter, vi guider og støtter dig hele vejen. Vi mener, vi har skabt personlig træning, som det burde være. Med hjertet, med forståelse, med dig i fokus. Mit navn er Christoffer, og jeg er stifter af Fit Liv.